I morgen gælder det Danmarks første kamp. EM Ekstra om et øjeblik. Sommeren bliver aldrig den samme som før. Her er Cream of Summer. 60 ryggende solskinshit på 3 CD'er til en helt speciel pris. Cream of Summer. 3 varme sommer-CD'er til en meget varm sommerpris. Cream of Summer. Where did you come from? Fra Arcade. J'aime des hélas. Dites pas mon con ici. Elle devient plus petite. Ogni giorno la rete globale di computer. Che ne vuoi sacca banti yonzo? Tu disca. Posperai podalegi stare in biblioteca. Gerdu lichtu buenos avalins. Al smá fjölkjóða fyrir. Curioso. IBM hjelper dig frem. Disk plug in. Con ici. Uye won. Sportsquiz Ring der rig. Score 50.000 kroner hver uge. Se på etiketterne. Always Coca-Cola. Oplev sejrsgangen for BASF's fantastiske farver igen og igen. Hvis du vil have rabat på feriens oplevelser, så kom ind til Statoil og få en sommerguide. Så har du også mulighed for at vinde en Renault Megane. Hver dag under EM står 112 ekspertbutikker klar på sidelinjen til kl. 22. Så er uheldet ude, låner vi dig et nyt tv og giver tilbud på reparation af det gamle. Se Tekst.tv side 627 for mere information, eller ring til nærmeste ekspert. Ekspert. Sikker scoring. God.